Først så skal jeg lige en tur herover i sofaen, der sidder Mikkel og Nicoline. Velkommen til jer to. Hej Mikkel, hej Nicoline. Tak fordi I er velkommen. Tak. Mikkel, du er hypnotisør, og du har taget Nicoline med i dag. Yes, det har jeg. Og vi skal sige, at du har hypnotiseret hende et par gange før. Ja, en del gange efterhånden. Ja. Så det er nok 5-6 gange, eller cirka den, den du har tror jeg. Og hvad er det, Nicoline kan? Fordi du har jo taget hende med, fordi du ved, at hun vil faktisk nok godt. Ja, altså udover hun vil, så er hun også god i hypnose. Hun har en høj modtagelighed, som også er vigtig for det, vi skal lave, fordi det kræver noget. Det er ikke alle mennesker, der kan hypnotiseres lige meget, og lige hurtigt og lige effektivt. Nej. Så Nicoline ligger i den, den gode ende, ikke? Ja, så derfor, og så kan man sige, så er der jo også en del forstyrrende elementer i sådan en tv-studie her. Ja. Så, men også en del, det mening, også ret ro, synes jeg. Så jeg tror faktisk, det er et godt sted for Nicoline. Ja, og så får jeg altså lige lyst til at sige til seerne derhjemme, at vi havde Mikkel ude på redaktionen, på Aftenshows redaktion lidt tidligere i dag, hvor han hypnotiserede to af mine gode kollegaer, Laura og Celine. Jeg så det, og det virkede. Den er god nok. Det er simpelthen godt nok, det vi skal se nu. Du er bare med her, Nicoline, fordi vi ved, at du kan faktisk også gøre det her i et tv-studie. Finde ud af ligesom at lukke helt ned. Og du nikker stadigvæk. Ja. Er du stadigvæk helt okay med, at det er det her, vi gør? Ja. Prøv at hypnotisere dig live. Det er godt. Ved du hvad, så vil jeg sådan set bare sige, værsgo, Mikkel, tag og gør dit arbejde. Ja, perfekt. Så Nicoline, bare placere fødderne, for det er gået ved hænderne på lårene. Det er rigtig godt. Igen, du er højrehåndet, kan det passe? Yes. Jeg vil gerne låne din højre hånd en gang. Så bare hold det op her en gang. Kig på den. Find et punkt. Og med øjeblik, når jeg kan slippe bagpå, så vil den hånd automatisk begynde at komme tættere og tættere mod dit ansigt. For til sidst, rammer, så vil du gå ud som et lys. Det vil føles dejligt, så bare give slip her. Lige præcis bestående der af sig selv, og et øjeblik, at jeg slip, kan du tættere, eller den hånd kommer tættere og tættere på. Lige præcis. Du kan allerede mærke det nu. Ligesom om, der er en eller anden magnet, der tiltrækker den her hånd. Og det bliver svært at holde fokus, da så tættere den kommer på dit ansigt, på dine øjne. Og med øjeblik, så vil den ramme din panden eller dine øjne, dit ansigt, og når det sker, så vil du bare gå ud som et lys, som om hovedet falder forover lige præcis hele vejen ned, og 10 gange dybere ned. I en dejlig, behagelig tilstand afslappet. Faktisk synke, smelte hele vejen ned gennem den her dejlige, behagelige sofa, som du sidder i. Det vil således, at dit hoved føles, som om det bliver tungere og tungere, næsten lige så tungt som en bowlingkugle, alt imens du synker dybere og længere ned dig selv. Faktisk dybere, end du nogensinde har været før. Dybere, end du nogensinde har været før. Så med et øjeblik, så vil det være således, at jeg vil tælle til tallet 3. Når jeg når til tallet 3, så vil du kunne åbne øjnene igen. Men den her gang vil det være sket noget lidt interessant. Når du åbner øjnene igen, så vil det nemlig være således, at du fuldstændig har glemt, hvordan mælk smager. Faktisk har du glemt, at du nogensinde har smagt det før. Du har faktisk glemt, hvad mælk er. Du aner slet ikke, hvad det er. Så med et øjeblik, når du kommer herover og sidder på ved siden af et bord her, med et øjeblik og ser et glas mælk, du er sat foran dig, så vil det bare være en eller anden form for hvid substans. Du aner ikke, hvad det er. Det vil være, som om du skal smage det for første gang, lugte til det for første gang. Du aner ikke, hvad det hedder. Og du ved ikke, hvor det kommer fra. Bare en enkelt gang, når det er forstået. Lige præcis. Selvfølgelig, når du så smager det, når du får lov til at smage det for første gang, så vil det føles som om, så vil det faktisk føles som om, at det er, at du hurtigt kan sætte nogle ord på. At du nemt kan sætte nogle ord på, hvordan du smager. Det kan være noterne, nuancerne, eftersmagen i det her. Det vil du være god til at sætte ord på. Bare en enkelt gang, når det er forstået. Lige præcis. Men om et øjeblik, så vil du smage noget for første gang. Du ved ikke, hvad det hedder, du ved ikke, hvor det kommer fra. Så det vil være en ret interessant oplevelse. Bare en enkelt, når det er forstået. Perfekt. Så på tallet 3 vil du kunne åbne øjnene igen, og så vil du kunne sætte os over på langsiden af bordet. Bare ikke, det forstået. Rigtig godt, lige præcis. Så 1, 2, 3, åbne øjnene igen. Godt. Så jeg vil gerne have til at rejse dig op her en gang. Skal vi gå herover? Ja. Perfekt. Så bare følg efter mig her en gang, fordi det, vi skal nu, det er, at vi skal prøve at... Vi skal have dig til at smage noget for første gang. Ja. Du må gerne sætte dig her i midten, korrekt? Ja. Og det er egentlig noget, som Lisa har taget med. Nu har vi en supersmager inde, der sidder her, men vi vil også gerne have din vurdering, inden vi rigtig går i gang. Hvad er det der? En tyk hvid væske. En tyk hvid væske? Ja. Kunne du tænke dig at smage på den en gang? Er det noget, du tror, du kan lide? Det må vi jo se. Måske inden du smager, kan du duft til dig en gang, så om du kan dufte der noget specielt? Det dufter ikke så meget, men alligevel har den... Den lugter lidt fed. Lidt fed i det? Ja. Okay, hvad tænker du om konsistensen her? Jeg laver nogle gode gardiner, så den er... Altså, den ser ikke så specielt delikat ud. Jamen, ved du hvad, jeg vil give dig lov til at smage på den gang. Ja. Jamen ja, spring ud i det. Ja. Jeg har jo ikke smagt det før, så jeg er lidt nysgerrig på, hvordan det smager. Du er faktisk den første til at smage det.
Det smager lidt surt. Ja. Lidt, men den er fed. Det har en meget fed konsistens. Det er ikke... Er der noget, som du vil drikke, skulle jeg til at sige igen? Er der noget, du vil drikke? Altså, man tager det sådan her rent, eller? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Altså, hvad vil du foreslå? Tror du, man tager det rent, eller? Altså, det kan man godt. Det har godt nok sådan en... Den laver lidt sådan en hinde ind i munden. Ja. Sådan lidt slimet. Ja. Jeg vil håbe på, at man kunne blande det op med noget, så man havde lidt til, at det ikke kun var sådan en lidt tyk væske. Okay, så lidt interessant. Hvad tror du det er? Altså, hvad tror du det er lavet af? Mit bud vil være, hvor kommer sådan noget herfra? Ja, det ved jeg ikke. Man kan jo... Altså, jeg tror, det er noget naturligt. Altså, jeg har på fornemmelsen, at det her det ikke er kemisk fremstillet. At det er noget, der altså enten er... Jeg tror, det er noget fra naturen. Noget fra naturen, så? Ja. Okay, så jeg kan jo godt fortælle dig, hvor det kommer fra. Ja. Det er simpelthen noget, man har fået... Man trykker det ud af patterne på en ko. Ja. Jamen, så. Klart. Hvorfor ikke bruge alt på en ko? Ja, men det er derfor, jeg har holdt mig lidt tilbage med at smage det, vil jeg sige, i første omgang. Okay. Men hvad siger du om det? Er du stadigvæk på, eller hvad? Ja. Det er godt, jeg ikke er vegetar i hvert fald. Det kommer simpelthen ud af patterne på en ko. Trykker du ud af patterne på en ko, ja. Okay. Jamen, hvorfor ikke? Det skal det også være. Så bare kort sidst, vil du anbefale det, ja eller nej, til nogle andre? Ja. Er det sundt? Så vil jeg sige ja. Okay, så jeg vil gerne have dig til at kigge på mine fingre her en gang. Ja. Bare tage en god dybere, og bare 3, 2, 1, bare sov igen hele vejen ned og 10 gange dybere ned, lige præcis. Så med et øjeblik, så vil jeg tælle tallet 5, og så vil du være tilbage til her nu. Du vil selvfølgelig kunne huske, hvad det er, du lige har drukket, så det måske føles en lille smule sjovt. Du vil også kunne fortælle om det, selvfølgelig. Så bare på tallet 1, og få lidt gang i fingrene. På tallet 2, begynd at rette hovedet op. På tallet 3, tag en god dybere, få noget luft ind til lungerne og give energi til hele kroppen. På tallet 4, for ligesom om du får skyllet din mund, din næse, din hals igennem vand fra en frisk kilde, og med et øjeblik på det sidste tal, så vil du kunne åbne øjnene med stor smil ned i maven, men også på munden på tallet 5. Så velkommen tilbage. Tak. Hej, Nicoline. Så. Hej. Du kan jo godt huske det, der lige er sket samtidig med. Ja. Ja, sådan. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Jeg er sådan lidt døsig. Lidt kvalm, egentlig. Jeg har lidt, jeg har sådan lidt kvalm fornemmelse. Du sagde lige før, at du var sådan lidt i tvivl, om mælk var noget, du ligesom ville drikke igen. Ja. Drikker du mælk igen og igen? Jeg drikker mælk? Rigtig meget mælk. Altså, som i rigtig meget. Også uden faktisk at fortynde det? Ja. Så er det også forslået, så gør jeg. Ja. Okay. Lisbeth, Nicoline satte jo forskellige ord på den her mælk. Nogle af dem genkendte jeg. Altså det der med, at det sådan sød mælk ligger en hinde, og den er fed, og sådan nogle ting. Hun sagde også, den var sur. Ja. Og det er lidt skægt, ikke? For, altså man kan sige, det var helt vildt fascinerende at sidde og se. Og det var jo helt tydeligt, at du opfattede det, som om du aldrig havde smagt mælk før. Men jeg tænker, det som... kan være vanskeligt, selvom man så er blevet hypnotiseret til, at man smager noget, som om det var første gang. Det er, hvis ikke man er vant til at sætte en masse ord på smag. Ja, man har måske ikke det ordforråd i virkeligheden til at sætte ord på. Det lærer man ikke nødvendigvis af at blive hypnotiseret. Men det er meget spændende, det med, at tavlen er visket blank. Ikke? Altså, og det interessante er, at du fik faktisk sat andre ord på det, end første gang du smagte, hvor du ikke var hypnotiseret. Fik sat mange flere ord på det. Så det illustrerer jo også din pointe, Lisbeth, at det er jo noget, altså smagene findes i dem, selvom vi ikke lægger mærke til dem, når vi bare normalt drikker altså, et glas mælk. Du er bedre til at beskrive konsistensen, vil jeg sige, end smagene, for der er jo faktisk rigtig mange fine nuancer af både kokos og vanilje og frugtnuancer i sådan en fed, sød mælk her. Og alt det, Lisbeth, det ved jeg, at det kan man øve sig på at blive bedre til, ved simpelthen at
i virkeligheden måske koncentrerer sig lidt mere, når man tager et glas mælk eller en leverpostejsmad, eller hvad det nu måtte være. Jeg vil sige, Lisbeth, tusind tak for dit besøg. Jeg vil også sige tak til dig, Mikkel. Det var simpelthen bare død interessant, og mest af alt vil jeg altså sige tak til dig, Nicoline. Tak. Det var godt nok modigt at sikre en stor samarbejdsvilje. Hvor var det helt vildt interessant at følge. Tak alle tre. Tak.